Vi ser nogle dyr, som er en race for sig. Ifølge Anders findes der kun 2 racer, det er mennesker og det er dyr. Jeg prøver at se, hvordan den kigger derovre. Ja, den er ond. Den har fået øje på Johan, jo. Den er, altså jeg ved ikke, men det kan godt være, det med liv som indsats, vi går igennem den her gruppe her. Der er en albino mere derhen. Ja. Vi kigger på albinoen. Jeg skal ikke gå derude. Den ligger derinde bagved. Nu skal lige se, hvor skræmte alle menneskerne er her. Ja, jeg er bange. Prøv at se Johan, man. Han ser ud, han er bange, han er. Og Anders. Ej, det lugter altså lidt. Ej, hvor det lugter lort. Ej. Klamme dyr. Den er så udbrudt. Er det dig? Øj, den har store ører, den der. Falder. Prøv lige at kigge på den. Prøv at se. Ja, det gør en ordentlig gevir. Men det handler med der.